årets danske mobil DJ. Og de nominerede her. I kategorien Årets danske mobil DJ, præsenteret af DJs.dk, er de nomineret. Michael Pedersen, Endless. Svende Christensen, Pegasus. Søren Madsen, Højspænding. Søren Madsen, Højspænding. Det er fandme fedt at få en til samlingen, så det fylder lidt mere på regionen, ikke også? Og det er rigtig dejligt, at der er nogen, der gider og synes, det er bare en lille bitte smule fedt, at man går og knokler med. God fest! Hej! Ja, man får jo ikke så meget anerkendelse anden det her, og så kommentarer fra fulde folk, så det her det er fandme fedt. Du skal i hvert fald have 1000 gange tillykke med den, og jeg håber, du får en fed fest i aften. Jo tak, og i lige måde.